Jonas stiller sit navn og Tomper er klar på nye jydeture. 2 plus 2, vi kan ej tælle, det bliver til 4 dumme jyre. Mini, det kan de ej spille, må i Jylland finde det. En dag gik Tomper ned til broen. Åh nej, tænkte Tomper. Min stemme er væk, og hvor er båden? Og så kom en svinger gående helt tilfældigt. Men Tomper, hvor er båden egentlig henne? Jonas, jeg tror han siger noget. Vent lidt, jeg tror han prøver at sige noget. Navn er bedre end stelse til mail. Nej! Faktisk synes jeg, at navn er den bedste i hele verden. Jamen, det er jo ikke rigtigt. Jeg er meget bedre end navn. Jeg synes, pizza er meget bedre end navn. Men nu skal I gå hen og finde min båd. Så går jeg ind og spiser en pizza imens. Så kan I bare... Jeg skriver! Jeg ved, om han har fundet båden. Det er bare en pind. Wow, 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 wow. Nej. Den ligner næsten mand. Tror Jonas var på den? Eller hvad? Men Tomper, hvad vil du bruge det her jul til? Nu er det jo ikke jul længere. Lige der. Nu er jeg kaptajn. Nu sejler jeg bare min vej. Nu sejler jeg bare min vej. OK, ses. Der er lavet en galt vinger, men jeg kan ikke finde ud af, hvad det er. Hvad skal vi gøre, Tomper? Wow! Ej, det er også bare din skyld, Tomper. Stelse, hvis du vil være lige så god som mig, skal du altså roe lidt hurtigere. Ejo, Stelse, kunne du ikke bare tage din Wii med? Ejo, Stelse. Prøv at sætte dig op bag bakken. Der er en kæmpe hat. Hold nu kæft, Tomper, jeg har set hatten. Ej, Tomper, du er så dum. Hvorfor sagde du ikke, du er Jonas' skib? Whoop! Hjælp, Tomper, en pizza. Hej med jer, venger. Det er mig, der er ørnen. For Næstved, pæn goddag. Nu skal jeg fortælle jer en hemmelighed. Det er mig, der har stjålet jeres båd. Jeg havde egentlig tænkt mig at tage den med hjem til min Næstved. Men hvad skal en ørn med en båd? Hvad? Nå, venner, jeg har et forslag til jer. Hvis I snart skal spise en hel portion pizza, så må I få jeres båd tilbage. Åh nej, nu får vi aldrig vores båd igen. Pyha, det var nok godt, jeg havde taget et kurs i munderlæs. Jeg troede, det her var en sikker money match. Nå, men her er jeres båd. Jeg er så vred, jeg må bruge mine vinger til at vaske op. Puha. Vi slap for at vaske op, fordi vi er så snu. Jeg giver den her guldtammer min højeste karakter nogensinde. 9 ud af 10. Nå, men nu er klokken 3 om natten. Så nu skal jeg hjem til Næstved. Hey, har du stjålet vores juledamper? Kom tilbage. Det er da lige meget.
Har jeg fundet mit skib? Hvad? Det er jo slet ikke mit skib. I har 8 arme til sammen. Så I er lige så gode til at vaske op som spørgsmål.